Nu snakker vi helt seriøst. Okay. Thomas, han skal ikke på. Ved du hvorfor? Han står aldrig så godt igen. Det var sådan der. Jeg er faktisk slet ikke interesseret i at komme i det hold der. Jeg stoler ikke på nogen af de to der, så jeg skal ikke tage mig. Tag mig, Flynn. Vi fanger Pokémon sammen så. Det bliver svært. Ja, det gør det faktisk. Vellenbo. Ja. Han må snart få gang i skruingen, ja. Og han laver ikke flere dumme strafspark. Nej, og han bliver ikke jagtet af flere Pokémoner på den her tur. Nej. Og så film op nu, fordi så kigger jeg væk. Tag mig, fordi... Ej, satan, så. Drop mig, så. Jeg er ringet. Ej, vi skal have nogle lange år. Skal vi have en angriber? Prøv lige, hvem tænker du, skal vi have David eller Albers? Georgian style, eller... Tag mig over Georgian. Jeg skulle mål. Det tror jeg på. Nu tror jeg på Albers igen. Okay. Han er selvtillid. Husk, du giver ekstra point at tage straffespark, Dennis. Nu skal lige have med i overvejelsen. Du tog det ikke. Han brændte jo selv. Tænk dig nu om. Vi tæller alligevel. Alle de straffespark, du har reddet, som du siger, de er sparket forbi og på stolpen. Ja, vi tæller. Så man reddet straffe i statistikken. Det er stærkt.